Velkommen til anden søndag i advent. Velkommen til anden søndag i advent her i min røde adventskalender, som udelukkende handler om, at vi skal hylde de gode røde ting, som er danske. Og der er den klassiske røde Aalborg, og nu har den fået en lillebror, der hedder rødgrød. Det er et shot, ikke så stærkt, til dem, der gerne vil overleve hele festen. Og da jeg fandt på det her, så var jeg jo super sjov, hvis jeg selv skal sige det. Så tænkte jeg bare, wow, du er så sjov, Thomas. Ja, det gjorde jeg. Det var faktisk bare det. Og det røde jo, på grund af rød Aalborg. Dannebrog er rødt, julen er rød. Alt det røde fandt jeg hurtigt ud af, at jeg skulle lave den her røde sild, som jeg fik i sidste uge. Og så havde jeg lige noget til næste uge og en uge efter. Og så var jeg, jeg skal lave rødt. Røde. Bedre! Og en klassisk ting for det danske julebord er jo bare en stegt fiskefilet. Og normalvis så hedder den remoulade og så citron. Alternativet er, at den hedder stegt fiskefilet, og så hedder den mayonnaise og rejer. Og det har jeg tænkt mig at lave lidt om på i dag. Og det går jo for mig lidt under det her same but different. Det er hele sådan den røde adventskalenders tema er jo rødt, og så same but different. Så jeg har lavet nogle klassiske retter, som I er vant til at se, bare med et lille twist. Og jeg har taget de her rødspættefileter, panerer dem panko, som man vil gøre normalt. Så i stedet for, så laver jeg en lidt frisk mayonnaise med lidt dild, lidt citrusskal, kapers, som man kommer ovenpå. Og så sammen med det, en lille sådan crunchy salat med rød løg, fennikel, og så nogle, at der bliver lov til at sprøde op i isvand, nogle citrusbåde. Det er sådan en forholdsvis nem proces. Til forskel hvad vi har gjort før. Normalvis så har man jo bare mel. Jeg har taget rugmel her, givet noget salt og lidt peber. Og så vender jeg først mine små fisk i det. Sørg for at finde en god lokal fiskedame, som lige kan sælge dig de her. Eller mand. Dejlig nem fisk. Du kan jo også panere dem på forhånd. Det er på frost. Stege dem mere eller mindre direkte på frost. Og så er der jo altid det evige. Kunne man tage de her fiskefileter og smide i frityren? Og til det må vi klare svar med nej. For vi er så heldige, at der er sikkert smør på tilbud nu. Så er jeg et æg. Og en lille smule mælk. Bare lige for at løsne det lidt op. Jeg vil gerne have lavet det her som sådan en live-en, men det har jeg simpelthen ikke teknisk kapacitet til at få lavet, så man kunne lave det sammen. Men nu kommer det jo ud i god tid, så I kan se, hvad I skal købe ind, og så kan vi spise det sammen her om søndagen. Hvis du bare har normal rasp, så kan du også sagtens bruge det. Men vi kører den ned og vender den. Ofte vil jeg bare nøjes med at bare panere den i eller vende en gang rugmel, fordi jeg synes, det smager godt, når det så bliver stegt i smør. Men i dag, så er vi lige lidt ekstra, fordi vi vil have lidt ekstra crunch på. Jeg synes jo, det er vigtigt at tænke altid på konsistenserne, når du laver sådan noget her. Normalvis så plejer man også at være lidt mere, hvis man skal lave mange. Tænker man lidt over, at man ikke gider have sådan en panadehånd. Så der tager man lige og har en våd hånd og en tør hånd. Men det har vi ikke i dag. Så er vi bare totalt våde. Så gik der sgu lige julefrokost i den alligevel. Og jeg kan godt lide, når jeg panerer noget, så lige lade det ligge en lille smule, før jeg faktisk steger det, så det lige samler sig en lille smule. Og i dag er ingen undtagelse, så den får også lov til at... Altså, det var kun isøl, det her panko. Sikkert da. Jeg synes, det har en positiv effekt, hvis man lige lader den suge en lille smule. Lad dem stå. Og så skal vi til at lave vores 2 garniturer. Det er hurtigt klaret. Og det her, det er jo til den lidt dristige, der vil prøve noget nyt. Så jeg har noget isvand her, og en mandolin, og et pillet løg, og et fennikel, jeg lige tager det yderste lag af. Det kan man bruge til alt muligt andet godt. Og tanken med at faktisk bruge fennikel er også lidt for at spille lidt på de smage, som der allerede er i den røde Aalborg. Jeg ved ikke, om jeg er blevet så gammel, jeg er bare begyndt at godt kan lide, at der er lidt smag i. Så er det et halvt løg, halvt fennikelagtigt. Så skal det bare have lov til at stå og hygge sig lidt. Så skal vi i gang med de her. Tager bund og top af min greb. Og så tænker du nok, er det helt tilfældigt, at du har valgt en rød greb? Nej, det tror jeg ikke. Men nu tager vi lige, før vi begynder at ødelægge for meget af det her, en lille smule appelsinskal. Bare lige. Og en lille smule greb. Og det er for at underbygge de der smage, som er i den røde Aalborg. Så tager vi lige. Skal jeg skære den af? Ha' en lille spidskniv til det her. Og nu sidder du nok derude, måske, hvis jeg er heldig, og sidder og kigger med. Men ellers bare tænker, jeg skal bare have det, ligesom jeg plejer. Og ved du hvad? Det er helt okay. Fordi sådan har jeg det faktisk også 6 ud af 10 gange. De sidste gange vil jeg gerne lige eksperimentere en lille smule. Men for det meste har jeg altid lyst til, at det i hvert fald er
rimelig meget, som det plejer. Og det er jo det, jeg prøver at opnå med det her også. Vi skal helst ligge på det punkt, hvor I tænker, det er da ikke som I plejer at gøre, men I må heller ikke være, hvor I tænker, det skal vi aldrig gøre det der. Det er fint nok lige at prøve, så kan I danne jeres egen mening om det. Så jeg bare lige skal ned langs de her. Sådan. Det var appelsinen. Så tager vi greben. Også blodappelsin, eller det er bare for at give det lidt friskhed. Og så kan jeg høre, at jeg er lidt snottet, så jeg har også godt af lidt C-vitamin. Måske skal jeg bare drikke 4 snaps i stedet for. Og så tager jeg faktisk, se om jeg kan famle op her, mit småsprøde fennikel. Så kan man jo se her, rødløgene, i og med at de bliver vasket i det her isvand, så mister de også noget af det der meget løjet-agtige, hvis man kan sige det sådan. Det der gør, at det måske kan være lidt ikke så rart at spise. Så tager vi lige og giver det en lille smule salt. En lille smule olivenolie. Og en lille smule peber. Fordi det ville næsten være overraskende, hvis jeg ikke gjorde det. Får det også lige en teskefuld salt. Nej, setup. Lille teskefuld. Der. Lille teskefuld setup. Så kører det godt sammen. Juicen her fra mine citrusfrugter, de kan også ind og småsylter mine løg og alt det her. Så skal de bare lige have lov til at stå her og hygge sig. Så har vi den her dild. Jeg synes, det er tosset, hvis man har sådan en her, så jeg ikke bare bruger det hele. Noget af det her fine dild, det er sagt pænt. Jeg er sgu lidt smagsløst. Jeg kan bedst lide de der lidt større bunder, man kan købe i restaurantsstederne. Men der er 3 spiseskefulde sennep her i. Nej, det er løgn, det er mayonnaise. Og så 1 spiseskefuld kapers, som vi tager i hakker en lille smule. Så skal det selvfølgelig også have lidt salt og peber. Og det her, det er jo bare sådan en købt mayonnaise. Har du nogle andre urter? Nu synes dild er jo det klassiske tilbehør til. Har du nogle andre urter, så brug dem. Prøv at se, det må ikke blive for tynd. Det her, det er den købe version, den der man køber i pose. Og nu er vi der, hvor det eneste vi mangler. Det er anden ret. Og så lige stege dem her af. Finder I noget at stege med? Og nu gik jeg jo bare i gang. Så valgte jeg ikke at tænde min kamera. Men der står en pande her og hygger sig allerede. Der er kommet lidt olie i. Det er rapsolie. Bare lige til at dække bunden. Og så fordi det er jul, så får den et godt lag smør. Der er simpelthen ikke noget værre end at spare på det. Venter bare lige på, at det bliver varmt. Får lov til at bruges op, og så skal det til at stege. Men de her fisk, de skal have 2-3 minutter i alt. Så sørg for, at dit smør er varmt og bruset af, inden at du kommer fisken på, fordi så ved du, at den får altså noget at leve af her. Og man kan sige, står du foran den helt store julefrokost, så kan du lave den her på forhånd. Du kan lave den her på forhånd. Du kan panere din fisk på forhånd. Og så er der egentlig bare at stege fiskefileren lige sådan nogenlunde sidste øjeblik. I hvert fald så lang tid i forvejen, at du slipper for at have den på køl. Fordi hvis du sætter den på køl, så bliver de sådan lidt og så skal du have dem ind i ovnen, for at de bliver sprøde igen og stege. Fordi det tager ikke mange minutter. Selvfølgelig, hvis du får 30 mennesker på besøg, så er det jo lidt en operation, kan man sige. Prøv at se. Så min fisk. Og igen, så formår jeg på en eller anden måde at lave et setup, hvor jeg kan have min fisk på. Jeg skal have fundet en palet, men der skal bare være god varme på. Sørg for lige at bevæge dem lidt rundt. Jeg starter altid med skindsiden nedad. Nu kunne halvdelen af det blive stegt. Det er jo noget magtværk. Det er jo altid sådan et lille trick det her, så jeg skal jo vende alting. Nu skal det der jo vendes, så det er indad, så det skal gøres sådan her. Og den her skal vendes sådan her. Og så når de skal vendes igen, så skal de så vendes, så det der kommer ind, det der kommer ind. Det er åndssvagt det her. Så er det færdigt. Og så er den færdig. Så vender jeg bare på den sidste filet. Og som alt andet fisk, du steger, så er det altså også godt at lige at trække en lille smule, før det bliver indtaget det her. Allerbedst, hvis du har en lille rest, du kan lægge det på. Ja. Det er svært ikke at blive glad af det her. Og nu vil jeg konkludere, at min fisk er færdig.
Min fisk, de får lige en... en sprød fiskefilet. Kan man ønske så meget mere? Og så tager vi... Giver den lidt af vores mayo. Alting glider bare lidt nemmere med mayo. Vores lille citrus fennikel salat. Så for lige at lade den dryppe lidt af. Bliver det bedre end det? Jo, hvad har vi af rødt, man kunne drikke til? Det kunne det være, hvis man lige havde en af de her. Og tanken med den her er jo, at det er til dig, der måske ikke er helt klar på at få hår på brystet endnu. Eller synes, det er sådan lige til den stærke side. Men får selvfølgelig også lige en lille smule dild på toppen. Jeg så i min lokale Føtex, at de havde fået sådan noget, de kaldte fennikeldild, og det var egentlig bare sejt skrevet, men det er jo, når det kommer et stykke bare. Når det kommer et stykke, der er det jo bare bronzefennikelagtigt. Det er også et tegn på, at det behøver ikke at tage så lang tid, hvis du skal lave noget, der er så lækkert her. Altså, er det ikke bare det, vi er ude i? Jeg elsker simpelthen bare at værne om de her gode danske traditioner, vi har. Fiskefilet. Det bliver bare ikke mere klassisk. Her er garnituren, måske sådan lige, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, den våde side. Det er bare citrus, fennikel. Grunden til, at jeg gav første lag i rugmel frem for almindelig hvidtmel, er også, at rugmel har en lille smule mere syre. Passer godt til rugbrød, sjovt nok. Passer godt til fisken. Det er, hvis du har det. Du skal ikke gå ud og købe kilo, hvis du ikke har. Men hvis du har, så synes jeg altså bare den gode gammeldags skål her. Røde Aalborg. Fennikel, citrus, speciel appelsin. Nu har det stået så lang tid, at jeg har fået det sovset helt ind. Det smager vitterligt bare hjertenykket godt, det her. Skide godt. Og den her måde at bare give det en lille smule friskhed. Altså det er jul det her. Jeg er jo selv der, hvor, hvad var det ned, hende der Halle Larsen, hende der skyllede oksekødet. Der er vi jo ikke. Der er masser af mayo. Kapers. Det er jo mange af de samme ting, der næsten er at finde i en remoulade. Så er der lidt citrus, bare lige for at byde fiskefileten op til dans. Lige lidt, gør det en lille smule lettere. Rødløgene, fordi at rødløgene giver den der savoriness. Der er så lidt arbejde i den her. Jeg bliver nødt til at sige som det er. Køb nu din fiskefilet selv. Lad være med at købe det forpaneret nu. Jeg ved godt, at de kan koste lidt mere. Men hele forskellen, så har dunkt dem i noget smør. Bam! Det bliver jeg glad for. Det var anden søndag advent. Så skal vi slukke. Det er lige så meget, som hvis du følger med og har lyst til at lave det, vi skal lave næste søndag. Så skal jeg sige så meget som, så skal du have noget røget brystflæsk, nogle æbler, nogle løg. Og det er faktisk en meget enkel ret. Men kig med på torsdagen på min Instagram, så kan du se, hvad det er, du skal købe for at være klar til det stykke. Ja. Der er æbler, og der er flæsk. Same, but different. Altså, det skal nok blive godt, det her. Velkommen. Og husk, du kan jo sagtens strikke den rødgrød til her også, hvis du har lyst til noget, der er lidt lettere. Jeg er jo bare klassifist. Klassisk. Sådan en, der godt kan lide, som det altid har været. Så jeg får Rød Aalborg. Det er der ikke nogen, der tager skade af. Eller, drik fornuftigt. Det er i hvert fald vigtigst. Og med fornuftigt, der mente jeg drik med omtanke.